Jeg hedder Ruth, og jeg er rådgiver i Web2 Media. Og når jeg siger rådgiver, så mener jeg rådgiver i medier og e-commerce. Altså det, der gør, at jeg står op hver morgen og finder glæde i det job, jeg har nu, det er helt klart altså relationen til de mennesker, jeg arbejder sammen med. Det vil sige, det er både kollegaer, men også i høj grad kunder. Jeg har rigtig stor grad af kontakt med kunder, jeg rådgiver, og det vil sige både på video, men også fysiske møder. Det her med at kunne hjælpe nogen med at løse en udfordring, som er meget det, vi gør som kunderådgiver her i virksomheden, det synes jeg bare er meget stimulerende egentlig. Det, at det er marketing eller digital marketing, jeg arbejder med eller rådgiver i, det er måske egentlig, jeg synes, det er spændende, men det er på en måde en biting for mig, fordi jeg lever lidt for, altså for den relation, jeg har inde i det. Og det tænker jeg faktisk måske, det vil gøre for rigtig mange mennesker, at deres arbejdsglæde er betinget af, hvem er det, de arbejder sammen med, og befinder de sig i et godt miljø og en god kultur på den arbejdsplads, hvor de er. Det tror jeg er fuldstændig afgørende for, at man er glad for et job. Jeg tror faktisk, det er mere afgørende for, at man er glad for sit job, end opgaverne er. Ja, altså min vej fra studiet så til der, hvor jeg er i dag, den har sådan været via først selvfølgelig kontakt med A-kassen, og så fik jeg et deltidsjob i en vuggestue via en jeg læste sammen med på religionsvidenskab, og var faktisk sindssygt glad for at være der, og sådan også opleve, hvad det er for en arbejdsplads, og det her med at egentlig at have sådan en rolle for nogle små børn, som knytter sig til en. Det var faktisk meget livsbekræftende. Jeg blev sådan helt, gud, jeg kunne godt være blevet pædagog. Og trods det, det gik op for mig, man kan faktisk godt, når man kommer ind i en sammenhæng, så kan man lige pludselig godt se sig selv i noget, som man ikke troede, man kunne se sig selv i før. Og så var jeg der i en periode, så fik jeg mulighed for at undervise i et valgfag på universitetet på religionsvidenskab. Og det var jo deltid. Og så havde jeg noget undervisning nede på Blindes Oplysningssamfund samtidig, som jeg også fik via noget netværk. Og da jeg havde fået mit første barn og skulle tilbage på arbejdsmarkedet, så skulle jeg jo sådan til at lede efter et eller andet. Og så kiggede jeg på Jobindex, og så var der nogen, der søgte en deltids korrekturlæser, en til at skrive tekst til websites og sådan noget. Og så tænkte jeg, det kan jeg måske godt finde ud af. Jeg havde dansk som sidefag, så jeg ringede til dem, og så fik jeg lov til at komme op og vise, hvad jeg kunne i korrekturlæsning. Og så kom jeg sådan gradvist til at arbejde med Google Ads. Og på den måde fik jeg mig ligesom spurgt ind på arbejde i mediebranchen og blev egentlig rigtig glad for det. Og kom så siden til at arbejde altså med rådgivningsdelen inden for det. Og så er jeg ligesom blevet her og været så heldig også at få lov at være leder og få en masse uddannelse inden for ledelse og sådan noget, som også har måske også været noget af det, der sådan virkelig har holdt mig i gang i den her branche, at jeg har fået fyldt noget meningsfuldt på i forhold til at have relationer til mennesker og få lov at være leder for andre. Altså, det er jo et kæmpe stort privilegie. Da jeg begyndte på religionsvidenskabsstudiet, der gjorde jeg mig ikke så mange andre tanker, end at jeg rigtig gerne ville undervise i gymnasiet. Jeg vidste godt, at det var rigtig svært at få job i gymnasiet, men jeg så jo også nogen, der fik det, og så tænkte jeg, hvorfor ikke mig? Men det var jo en anden virkelighed, der ramte mig. Altså, fordi for det første var der ikke ret mange opslag inden for mit fag, men der var også 200 ansøgere om hver stilling, tror jeg, hvis det kan gøre det. Hvis jeg skulle give mig selv et råd fra, da jeg var sådan midt i min uddannelse, så ville det nok være at tage et praktikophold, eller hvis der var et bestemt fag, som jeg virkelig gerne ville arbejde inden for, for eksempel undervisning, så prøv at se, kan man måske blive lærervikar eller et eller andet. Det vil jeg faktisk nok se tilbage. Det tror jeg havde gjort, at jeg havde stået stærkere, hvis jeg nu gerne ville have været ind på det der gymnasium. Nu kom jeg det ikke, og så endte et helt andet sted. Men jeg vil klart gerne have givet mig det råd, og stadig have været lidt mere fokuseret på, hvad skal jeg bagefter. For det fyldte ikke ret meget dengang. Og jeg ser tilbage og tænker heller ikke, der var ikke ret meget dialog om det på studiet. Og studiet tog ikke et særligt stort ansvar for at tale med os om, hvad vi skulle bagefter. Og det gør man jo i meget høj grad i dag, det kan jeg jo se. Altså, arts har jo kæmpe karrierecenter, og man opbygger også studievejlederfunktionen meget mere omkring de der ting. Altså, hvad skal vi bagefter? Der er meget større opmærksomhed også på praktik og udenlandsophold og alle de der ting. Jeg tror, at de første par år, jeg ligesom var på arbejdsmarkedet, der gjorde mig ikke så mange tanker omkring, hvordan jeg brugte min religionsvidenskabelige uddannelse. Jeg tror, der var jeg sådan mere, det stadig var et stort interesseområde for mig, som jeg sådan dyrkede lidt ved siden af. Jeg så ikke nogen sådan, jeg så det egentlig ikke som en værktøjskasse, men så da jeg havde været ansat i et par år i det job, jeg var i, før jeg kom her, som også var på et mediebureau, fik jeg en lederstilling, hvor jeg fik personaleansvar, og der kunne jeg lige pludselig se, at nogle af de
ting, jeg havde med mig fra religionsvidenskaben, altså det her med at forstå menneskers forskellige ståsteder, og at mennesker kommer fra forskellige kulturer og tænker forskelligt, at det kommer virkelig til gode. Og det tror jeg bare har givet mig en rigtig god ballast, det der med at kunne se ting fra andres perspektiv, og prøve, det der med at forsøge at sætte sig i andre steder, altså det er selvfølgelig også en eller anden menneskelig kompetence, man har. Men jeg tror helt klart, at den bevidsthed er blevet styrket af de ting og de fag, jeg har haft på religionsvidenskab. Det er jeg helt overbevist om. Ja, hvis jeg skulle give de studerende på religionsvidenskab eller på et hvilket som helst andet studie et godt råd i dag, så ville det være at prøve at se ud over sin faglighed og bruge noget energi på at være i nogle arbejdssammenhæng eller i noget frivilligt arbejde, som ikke er direkte relateret til en studie, for at prøve at se livet og arbejdslivet og så videre i et lidt andet perspektiv end det, man har, når man er dybt involveret på sit studie. Fordi det tror jeg virkelig kan bidrage med noget til, at det bliver en lettere overgang, når man kommer ud til arbejdslivet. Og så vil jeg også gerne give det råd, at man skal ikke være for fin til at tage et hvilket som helst job. Det skal nok få en videre til det næste. Man lærer noget, det kan jeg også sige med usvigelig sikkerhed. Man lærer noget i hver eneste job, man er i. Lærer man noget om sig selv, og man lærer noget om andre mennesker. Og finde ud af, at man kan ting, man ikke troede, man kunne. Og det er jo helt uvurderligt.